Så har vi frikvarter. Prøv ned. Nej. Ja, jeg vil gerne fortælle lidt om fordøjelsessystemet. Fordøjelsessystemet, som det jo her. Ja, det første du sker, det er, at du tager maden ind i munden. Inde i munden er der en masse enzymer, som er med til at nedbryde maden. Så sluger du det jo for det meste. Og så ryger det ned igennem spiserøret og ned til mavesækken. Nede i mavesækken er der også lidt... dernede begynder de at nedbryde kulhydrater. Altså der er lidt enzymer, der hjælper med til det. Og vand og salte, det hjælper, og det tager den også ud. Og så rører den fra mavesækken ned i 12-fingertarmen. Når maden i mavesækken er opløst tilstrækkeligt til små molekyler, bliver den sendt videre til 12-fingertarmen. Til 12-fingertarmen er bugspytkirtlen og leverens skalleblære forbundet. De udskiller begge stoffer, som er med til at nedbryde maden endnu mere. Bugspytten neutraliserer det sure maveindhold fra mavesækken, og gallen er nødvendig for at nedbryde fedt fra maden. Næringsstoffer bliver optaget i tynd- og tyktarmen. Når maden har passeret 12-fingertarmen, bliver den lidt videre igennem tynd- og tyktarmen. Rundt om tarmen sidder der muskler. Når de trækker sig sammen, bliver den opløste mad æltet rundt og kommer ud i alle kroge. Det er i tyndtarm, at det meste bliver optaget. Hvis man skærer en tarm over, vil man kunne se, at den er elastisk og har en stor overflade. Det er hensigtsmæssigt for alle næringsstoffer, så nemmere kan det blive optaget i en tarmsvæg. Herefter bliver de som videre til blodet, til kroppens organer og celler. Og så gør så, at vi har energi. Og det der så til overst, det bliver afføring og ryger ud i toilettet.